Det er den mørke tid på året. Det er heller ikke specielt lyst lige i øjeblikket. I kan faktisk se lyset fra bilen her. Det kan I se ud på græsset foran. Og vi skal også ud og køre lidt i græs, og så skal vi selvfølgelig køre på asfalt. Det skal vi, fordi det her, det er en bil, der virkelig kan det. Bilen er en Jaguar F-Pace. Det er jo ikke nogen billig bil, men i Danmark der er den afgiftsbegunstiget, så den er forholdsvis til at komme i nærheden af, ikke mindst på grund af, at man nu har fået foretaget nogle justeringer af specifikationerne på bilen, som gør, at den faktisk er til at betale. Men se nu bort fra det. Det må I læse noget mere om på motorsiden.dk. Det vi skal her, det er selvfølgelig at opleve, hvad er det her for en bil, og hvordan kører den. Det er en firehjulstrukken bil, og man har selvfølgelig lært noget fra søsterfirmaet, eller fra søstermærket, må man sige, i moderne tider, Land Rover, og det vil sige, at det er en ret god firehjulstrukken bil. Det er den, til trods for, at det er en plug-in hybrid. Man har nemlig valgt den konstellation, at man har bygget benzinmotoren sammen med elmotoren. Man har en elmotor på 143 hestekræfter, så har man en 4-cylindret 2-liters benzinmotor, med i altså yder de der to til sammen over 400 hestekræfter, et kolossalt drejningsmoment på 640 newtonmeter. Og de der to til sammen, de sender altså de der kræfter ud på de fire trækkende hjul, og det gør de med en perfektion, som er ja, ganske unik. Den har også et ganske unik hjulophæng. Den har dobbelt wishbone både ude foran og nede bag til. Og så har Jaguar jo altså en stor ekspertise i det der med elektrisk drift. Det er jo faktisk en Jaguar, der vandt Formel E-verdensmesterskabet i 2023. Men det her, det er så ikke nogen racerbil. Det her, det er jo en SUV. Den måler 4,75 cm i længden. Den har en frihøjde på over 21 cm. Og den er altså bedre til at køre lidt terrænkørsel, tror jeg nok, end en Formel E-racer er. Hvordan er den ude på landevejen, det finder vi ud af med et øjeblik. I skal også lige nyde interiøret her, mens der stadigvæk er lidt lys tilbage. Men jeg synes, det var vigtigt også at få en fornemmelse af, hvordan fungerer de her forlygter eksempelvis. De er automatiske i den forstand, det er matrixforlygter, der kaster lyset rundt omkring de biler, der er foran, uden at blænde dem. Og noget af det, jeg synes, der også er fantastisk ved den her bil, det er, at det hele er så velfungerende. Det vil I lægge mærke til, når vi kører. Lige i øjeblikket har jeg sat den i hybridindstillingen. Jeg kan faktisk vælge flere forskellige indstillinger, I skal se derinde. Der er en sneindstilling, en eco, og der er en comfort, og vi sætter den i eco-indstillingen. Og jeg sagde, at den stod i hybrid. Det er den her knap, som dirigerer den. Der kan I også se derinde. Nu gemmer jeg faktisk strømmen til, hvis jeg kommer ind i en by og skal bruge strøm til at køre rundt derinde. Og så kan man altså også køre hybridindstillingen. Den kan også køre på elektricitet alene, men så har man altså kun de der 143 hestekræfter. Men lige nu der står den i hybrid. Jeg trækker gearvælgeren herhen i D. Det er en 8-trins automatgearkasse. Og dobbelt wishbone ude foran, dobbelt wishbone ned bag til. Det er ideelt simpelthen for en bil ude på asfalten. Det fungerer jo altså også meget godt her. Nu er det ikke meget offroad, jeg vil ud og køre, fordi så ødelægger jeg også de fine fælge, som man har på den her bil. Det her er jo basisudgaven. Og så er der en ting, som faktisk som var meget overraskende for mig. Det var, at jeg troede et øjeblik, at den måske var udstyret med en luftaffjedring. Det er den altså ikke. Men selvom det går op ad bakke, så kan den jo altså accelerere meget hurtigt. 0-100 km i timen på 5,3 sekunder. Og den burde også kunne køre 240 km i timen på toppen, det har jeg fået at vide. Men når jeg siger det der med luftaffjedringen, så er det fordi, den her affjedring er sådan optimeret, så den giver en utrolig komfortabel kørsel. Læg også mærke til, hvor støjsvag den er i øjeblikket. Okay, lige nu der er der altså også el, vi kører på. Hvis vi nu skifter over i save-indstillingen, så vil den automatisk starte benzinmotoren, og det gør den så også nu. Og kan I høre den store forskel? Det er stort set det samme. Den er så stilfærdig, den er så komfortabel at køre i. Det her det er en bil, der kan alt muligt, fordi det er en stor SUV, den er ret rummelig, den har god plads på bagsædet, den har det der firehjulstræk, som fungerer jo altså også ude i terrænet, og den fungerer også fremragende på en almindelig landevej. Men det, som er det mest overvældende for mig i denne her, det er dens kørselskomfort. Den er så fin, og så styrer den så præcist. Og det der med den præcise styring, det betyder meget for mig. Og det er altså lidt sjovt, at man har en dobbelt wishbone hjulophængning. Både foran, det er meget usædvanligt, og bagi, det er endnu mere usædvanligt. Og på et eller andet tidspunkt tror jeg, at de der Formel E-racer også bliver firehjulstrukne. Og mon så ikke Jaguar har en fordel, selvom der selvfølgelig er forskel på i det her tilfælde en plug-in hybrid og så en fuldt elektrisk bil. Der har man jo altså også iPace, men det er jo en anden historie.